Jeg læser fra den danske bibel af 1931, 1. Samuels bog, kapitel 17, og det er et langt kapitel. Filisterne samlede deres hær til kamp. De samlede sig ved Soko i Juda og slog lejr mellem Soko og Azeka i Efes Damim. Ligeledes samlede Saul og Israels mænd sig og slog lejr i til Bindedalen og gjorde sig rede til at angribe filisterne. Filisterne stod ved bjerget på den ene side, israelitterne ved bjerget på den anden, med dalen imellem sig. Der trådte en tvekæmper ved navn Goliat fra Gat ud af filisternes rækker, 6 alen og en spand høj. Han havde en kobberhjelm på hovedet, var iført en skjeldbrynje, hvis kobber vejede 5.000 sikkel, og han havde kobberskinner på benene, og et kobberspyd over skulderen. Hans spydstave var som et væverbom, og hans spydsåret var af jern og vejede 600 sikkel. Hans skjolddrage gik foran ham. Han stod frem og råbte over Israels slagrækker: "Hvorfor drager I ud til angreb? Er jeg ikke en filister og Israels trælle? Vælg jer en mand og lad ham komme herned til mig. Hvis han kan tage kampen op med mig og dræber mig, vil vi være i at trælle. Men får jeg bugt med ham og dræber ham, skal I være vores trælle og trælle for os." Yder mere, sagde filisteren: "I dag har jeg hånet Israels slagrækker. Kom med en mand, så vi kan kæmpe sammen." Da Saul og hele Israel hørte disse filisterens ord, blev de forfærdet og grebet af rædsel. David var søn af en Efraid fra Tit i Bethlehem i Juda ved navn Isai, som havde 8 sønner. Denne mand var på Sauls tid gammel og til års. Isais 3 ældste sønner havde fulgt Saul i krigen, og navne på hans 3 ældste sønner, som var draget i krigen, var Eliab, den første fødte, Abinadab, den næstældste, og Shammah, den tredje. David var den yngste. De 3 ældste havde fulgt Saul. Og David gik af og til hjem fra Saul for at vogte sin faders småkvæg i Bethlehem. Men filisteren trådte frem og tilbød kamp hver morgen og aften i 40-20 dage. Nu sagde Isai engang til sin søn David: "Tag en efa af det ristede korn her og disse 10 brød til dine brødre, og løb hen til dem i lejren med det. Og bring disse 10 skiver flødeost til tusindføreren, og se så, hvorledes det går dine brødre, og få et pant af dem. Saul ligger med dem og alle Israels mænd i Terabintedalen og kæmper med filisterne." Næste morgen tidligt overlod David småkvæget til en vogter, tog særerne og gav sig på vej, som Israel havde pålagt ham. Og han kom til Bornborgen, netop som hæren rykkede ud til slag og opløftede kampråbet. Både Israel og filisterne stod rede til kamp, slagorden mod slagorden. David lagde sine sager for sig og overlod dem til vagten ved trosset, løb ind mellem slagrækkerne og gik hen og hilste på sine brødre, mens han talte med dem. Se, der kom tvekæmperen, filisteren Goliat, hed han og var forkert, frem fra filisternes slagrækker og talte, som han plejede, mens David hørte på det. Da Israels mænd så manden, flygtede de alle rædselsslagne for ham, og Israels mænd sagde: "Ser I den mand, som kommer der? Det er for at håne Israel, han kommer. Den, som dræber ham, vil kongen give stor rigdom. Sin datter vil han give ham, og hans fædrene hus vil han fritage for skat i Israel." David spurgte da de mænd, som stod hos ham:
Hvilken løn får den, som dræber denne filister og tager skammen for Israel? Til hvem er vel denne uomskårne filister, at han våger at håne den levende Guds slagrækker? Og folkene gentog for ham, det og det får den, som dræber ham. Men da hans ældste bror Eliab hørte ham tale med folkene, mændene, blev han vred på David og sagde, hvad vil du her, og hvem har du overladt de stakkels får i ørkenen? Jeg kender dit overmod og dit hjertes ondskab. Du kom jo herned for at se på kampen. Da sagde David, hvad har jeg nu gjort? Det var jo da kun et spørgsmål, og han vendte sig fra ham til den anden og sagde det samme. Folkene svarede ham som før. Midlertid rygtes det, at hvad David havde sagt, det kom også Saul for øre, og han lod ham hente. Da sagde David til Saul, min herre må ikke tabe modet. Din træl vil gå hen og kæmpe med den filister. Saul svarede David, du kan ikke gå hen og kæmpe med den filister, til du er en ung mand, og han har været kriger fra sin ungdom. Men David sagde til Saul, din træl har vogtet sin faders småkvæg, og kom der en løve eller en bjørn og slæbte et dyr bort fra jorden, løb jeg efter den og slog den og rev den ud og gabet på den, kastede den så over mig, greb jeg den i skægget og slog den ihjel. Både løver og bjørn har din træl dræbt, og det skal gå denne uomskårne filister som en af dem. Til han har hånet den levende Guds slagrækker. Fremdeles sagde David, Herren har, som har reddet mig fra løvers og bjørnes vold, vil også redde mig fra denne filisters hånd. Da sagde Saul til David, gå, Herren være med dig. Saul iførte nu David sin våbenkjortel, satte en korghjelm på hans hoved, iførte ham en brynje og spændte sit svær om ham over våbenkjortelen. Men det var forgæves, han søgte at gå dermed, til han havde aldrig prøvet det før. Da sagde David til Saul, jeg kan ikke gå dermed, til jeg har aldrig prøvet det før. Og David tog det af. Derpå tog han sin stav i hånden og udsøgte sig fem af de glatteste sten i flodlejet, lagde dem i sin hyrdetaske, der tjente ham som slyngestens taske, tog sin slynge i hånden og gik mod filisteren. I midlertid kom filisteren David nærmere og nærmere med skjolddrageren foran sig. Og da filisterne så til og fik øje på David, ringagtede han ham, fordi han var en ung mand, rødmoset og smuk at se til. Og filisteren sagde til David, er jeg en hund, siden du kommer imod mig med en stav? Og filisteren forbandede David ved sin Gud. Derpå sagde filisteren til David, kom herhen, så jeg kan give himmels fugle og markens vilde dyr, dit kød. David svarede filisteren, du kommer imod mig med et svært spyd og kastevåben, men jeg kommer imod dig i herskeres herres, Israels slagrækkers Gud, Guds navn, ham som du har hånet. I dag giver Herren dig i min hånd, og jeg skal slå dig ned og hugge hovedet af dig, og i dag give himmels fugle og jordens vilde dyr din og filister herrens døde kroppe, for at hele jorden skal kende, at der er en Gud i Israel, og for at hele denne forsamling kan kende, at Herren ikke giver sejr ved svær eller spyd, til Herren råder for kampen, og han vil give edder i vor hånd. Da filisteren nu satte sig i bevægelse og gik, nærmere hen imod David, løb David hurtigt hen imod slagrækken for at møde filisteren. Og David greb ned i tasken,
tog en sten af den, slyngede den ud og ramte filisteren i panden, så stenen trængte ind i hans pande, og han styrtede næsegrus til jorden. Således fik David bugt med filisteren med slynger og sten, og han slog filisteren ihjel. Skønt han ikke havde svær i hånden. Så løb David hen ved siden af filisteren, greb hans svær, drog det af skeden og gav ham dødstødet og huggede hovedet af ham dermed. Da filisterne så, at deres helt var død, flygtede de. Men Israels og Judas mænd satte sig i bevægelse, opløftede kampråbet og forfulgte filisterne lige til Gat og Ekrons porte. Og de faldende filistere lå på vejen fra Shaarajim lige til Gat og Ekron. Derpå vendte israelitterne tilbage fra forfølgelsen af filisterne og plyndrede deres lejr. Og David tog filisterens hoved og bragte det til Jerusalem, men hans våben lagde han i sit telt. Da Saul så David gå imod filisteren, sagde han til hærføreren Abner, hvis søn er denne unge mand, Abner. Abner svarede, så sandt du lever, konge, jeg ved det ikke. Da sagde kongen, forhør mig om, hvis søn denne yndling er. Da så David vendte tilbage, efter at have dræbt filisteren, tog Abner ham og førte ham frem for Saul, og han havde filisterens hoved i hånden. Saul sagde til ham, hvis søn er du, unge mand? David svarede, jeg er søn af din træl, Bethlehemitten i sig. Det var det kapitel.